Hej alle sammen, og rigtig velkommen tilbage til min YouTube-kanal, og rigtig velkommen tilbage til den her video. Jeg kan ligesom ikke starte den for nu. Hej alle sammen, og rigtig velkommen tilbage til min YouTube-kanal, og rigtig velkommen til den her video. Mit navn er Morten, og jeg er som altid rigtig glad for, at I har lyst til at se med. Swish, swish, bish. Another one in the basket. Den her video den er købt og betalt af Neje, og det er en part 2 på min forrige video, hvor det var, at jeg var ude og udvælge nogle af alle de her studietasker. Eller en studietaske, hvis man kan sige det sådan. Og den her studietaske, den skal jeg snakke om i dag. Så hvis I ikke allerede har set den anden video, så skal I være velkommen til lige at se den først. Og der ligger et link til den nede i beskrivelsesboksen. Selve den studietaske, jeg har valgt, det er en rygsæk. Og den ser sådan her ud. Og grunden til, at jeg har valgt en rygsæk den her gang, det er fordi, at jeg på det seneste har haft sådan håndtasker, eller ja, i hvert fald ikke nogle tasker, der kunne gå op over skulderen, og jeg har bare været rigtig irriteret over, at jeg ikke rigtig kunne have den på ryggen. Især hvis det er, at man skal gå lidt langt, eller at man skal i kantinen, eller lige nede i byen med nogen fra klassen, så ville det bare have været en pissegod idé at kunne have den på ryggen, fordi så skulle man ikke gå og bære på den. Det er lidt noget andet, når man sådan har den på ryggen, fordi at så er det ligesom den, der bærer, og ikke dine hænder. I hvert fald så er jeg rigtig glad for, at jeg har valgt en rygsæk den her gang. Det gør bare, at jeg føler mig lidt mere fri på en eller anden mærkelig måde. Jeg ved godt, det lyder virkelig dumt, men ja, det gør jeg. Og ja, jeg tænker lige, at jeg vil vise jer, hvordan jeg kommer til at bruge den, tænker jeg. Fordi at selvom jeg ikke rigtig har brugt den endnu, så har jeg jo en mindre idé om, hvordan jeg vil komme til at bruge den her taske. Ja, det tænker jeg lige, vi skal gøre. I hvert fald så har tasken 3 rum, sådan udvendige rum. Vi har det store her, og så har vi de her 2 på siderne. Jeg ved ikke, om I kan huske fra min tidligere video, som var en What's in my bag, hvor jeg viste, at jeg havde rimelig mange ikke skolerelevante ting med, sådan noget som pæberpomader og alt sådan nogle ting. Og det tænker jeg, vi har til huse i nogle af de her rum. Jeg tænker også i et af rummene, der skal min oplader ligge til min computer, fordi at den vil jeg ikke have, og skal lidt, altså den skal ikke ligge i samme rum som computeren, fordi at så ligger der rister hinanden og sådan nogle ting. Det gider vi ikke have. Så jeg tænker, at i hvert fald en af de her rum kommer til at være min oplader, men de 2 andre bliver højst sandsynligt sådan noget, hvor jeg har alt muligt skrammel i. Det kunne lige ligne mig. Udover de 3 udvendige rum, så har vi selvfølgelig også det store rum, som så er inde i tasken. Nu åbner jeg lige tasken hernede, fordi så er det lige lidt nemmere, som jeg skulle vise jer. Ja, jeg tænker bare, at vi gør sådan her. Jeg ved ikke, om I sådan rigtig kan fornemme det, men vi har et rum herinde, hvor at, computeren ligger. Og så har vi det andet lidt større rum her, hvor det er, at bøgerne og papirerne og sådan noget ligger. Og jeg ved godt, at der ligger en computer i nu, og der ligger nogle papirer, men altså det er jo snyd, det er jo lidt sat op der, fordi at jeg har jo ikke brugt tasken endnu, og der er stadigvæk nogle uger til, at jeg skal starte i skole igen. Jeg har ikke engang været på sommerferie nu, det skal jeg først på fredag. Yay. Så har jeg ikke brugt den endnu, men så det her det er bare sådan, du ved, en tanke om, hvordan jeg ligesom kommer til at bruge den. Men i hvert fald så computeren i den ene, og så, bøger og papirer og sådan noget i den anden. Rummet med computeren kan man sådan spænde fast med sådan noget velcro, som så går ind over til den anden rum. Ikke fordi det er monstervigtigt, at I bør vide det, men nu ved I det. Og ja, det gør egentlig bare, at man sådan kan spænde computeren sådan fast, så den ikke ligger sådan og rykker sig sådan frem og tilbage. Det var egentlig sådan, at rummet er delt op i tasken, og egentlig også sådan, som jeg vil komme til at bruge dem, regner jeg med. Jeg tror ikke rigtig, at man kan bruge det på andre måder. Udover at jeg også nok lige skal have plads til en madpakke, men hvordan jeg lige får plads til den, uden at den ligger og bliver mast og sådan nogle ting, det skal jeg lige sådan have kigget på. Det kan godt være, at den får det forårsrum eller sådan noget, men det ser vi på. Jeg tænker i hvert fald på et eller andet tidspunkt, der får I en opdateret, What's in my bag, sådan skoletaske edition. Men det tager vi lige lidt senere. Men i hvert fald så tror jeg, det var alt for den her video. Jeg håber, at I har nyt at se med. Hvis I har nogle idéer til fremtidige videoer, så må I meget gerne skrive en kommentar i kommentarfeltet for neden. Og ja, ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej! Swish, swish, bish. Another one in the basket.